Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbass. Min kanal, velkommen til. Jeg skal virkelig koncentrere mig om at sige zzz, altså bass, fordi ellers så staver man det forkert, hvis det er Brumbass. Det er jo Brumbass. B-U-M-B-A-S. Bass. Nå. Hej og velkommen til. Jeg skal lidt små ting i dag, så det er sådan set det, dagen kommer til at forløbe på. Og så prøver jeg at gøre den... Vi sigter efter at gøre den lille i dag. Så jeg vil ikke bruge for meget tid på at snakke, men der er tøj, der skal vaskes. Sæt i gang. Det lyder også romantisk, så. Så er vaskemaskinen sat i gang. Så kører den. Min datter, hun ligger og ævler til mig herinde. Så jeg skal lige høre, hvad hun har at sige. Den er lækker lille bånd, jeg vil slet ikke snakke med dig, Niels. Ja, du er altid sur. Prøv at se, hvor sur hun er. Hun er altid sur. På den her lige om morgenen, når hun skal med tog, så er hun glad. Fordi så skal hun være væk fra sin far. Ja. Og det er bare så hyggeligt og så dejligt. Hvorfor du... Nå, det gik godt for hende der. Hold da gøf. Var det det, der skete? Jeg havde glemt, at den stod på 225 grader. Vi kan godt få lidt rested. De er jo fuldstændig smadret, du med. Jeg er lige glad. Jeg er sulten. Jeg kan æde den i bad. Okay, så er det. Jeg tør ikke så meget. Nej, det kan jeg sgu da opstå. Den er varm, den der. Det er faktisk ikke så slemt alligevel. Det er jeg faktisk lidt chokeret over. Jeg havde ikke lige regnet med det. De ser bare mørke ud udenpå, så troede jeg bare, at de var mega stenhårdagtige. Men det er de så heller ikke. Ja, lad os lige tage den her på. Fustel ud der! Yeah. Det er det, der mangler her. Det er i skuffen, så hvis du... Slut, plot, final. Det er fandme uhyggeligt, man putter det ind via, så kommer det ud i sort. Det ligger grå. Vi skal lige ud og handle lidt ind. Og ja, jeg var faktisk også på vej den vej der, men nu har jeg valgt at sætte bilen derover, fordi jeg kørte den ind i går jo. Så jeg var faktisk også på vej den der. Jeg kan ikke forstå, at min datter ikke var ude i haven. Der skal købes lidt ind, og vi har taget en huskeseddel med. Altså, huskeseddel giver her det i bilen, det kan jeg sige dig. Så må vi se, hvor modig jeg er, når vi kommer derop. Jeg tvivler på det. Bedre at tage det med at prøve sig ad, end ikke at prøve sig ad og sådan noget den stil, ikke? Nå, det er noget, jeg ikke har fået med, for det er jo delen i en godt mærkelig ansigt. Yes, gæt hvad? Nej, der var for mange mennesker, det gik ud over min grænse. Og så det der med, at der er nogen, der snakker om, at man må ikke filme indenfor i butikker, fordi det er butikkerne, der bestemmer, hvem der skal filme derinde, og hvad der skal ske og sådan noget. Så derfor skete der ingenting derinde. Vi var i Matas og hentede negleklipper, og så var vi en gave til barnet, søster. Og så har vi handlet ind for 600 kroner. Skal jeg jo afsløre det, hvis man ser 600, for eksempel, det har jeg ikke sagt. Du er nødt til at bip, bip, ellers kan hun gætte det. Men igen, din søster, hun ser jo heller ikke mine videoer. Nå, det var rigtig noget pølse. Jeg fik ikke gjort det, jeg skulle, udover at handle ind, selvfølgelig.
og jeg fik ikke vist jer noget som helst. Jeg har ikke kanon hunders til det endnu. Bare af for sivand der også. Bare det at gøre det med datteren om morgenen nede på banegården i sig selv er at flytte grænser. Jeg er spændt på at se med i morgen, men det ellers så nødt jeg bare med at tage billeder, og så gør jeg bare det i stedet for. Men det ved I ikke noget om endnu. Det får I at vide senere. Jeg skal lige have proppet nogle ting ind i fryseren, og så skal vi indenfor, og så skal vi have vasket tøj igen, fordi det mangler vi jo stadigvæk. Men der er ikke nogen, der har vasket det for os, mens vi er væk. Kirsten, hun sad inde i buret og bjeffede og skabte sådan, så hun i hvert fald ikke vasket tøj. Det er hun der. Jeg smutter indenfor, når jeg lige har tømt det, vi skal have i fryseren. Eller også, så tror jeg faktisk bare, vi går indenfor, og så finder jeg det, jeg skal have i fryseren. Det er nok nemmere, fordi jeg har pakket det. Total kaos. Okay, det er lige pige. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumpas, min kanal. Velkommen til. Yes, det var min video for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende, så vil jeg kaste mig over det her. Nemlig, ja. Og det gør vi sådan her. Kirsten Vesper, hej. Thank you. Jeg vil bare lige vise jer det alle sammen, hvis I kan se det. Det tror jeg ikke, I kan se, men det sneer altså. Det er ikke voldsomt, men der er også 2 grader plus, så jeg er ikke sikker på, at skidtet det bliver liggende. Men det sneer. Glædelig jul! Klokken er blevet mange, og min datter, hun har sagt op til flere gange, hun er sulten nu, så må nok hellere gøre noget. Det er faktisk også selv blevet, jeg er også selv blevet lidt sulten. Så vi får noget foder. Vi laver lige noget mad. Det kan godt være, det bliver nemt, men det bliver god mad. Masser af ost, det er altid godt. Så er der toast! Du går dygtig DVD-afspiller. Ved I hvad, jeg sidder lige ved at redigere. Jeg har lige noget, jeg synes, I skal høre. For jeg synes faktisk, det er en af de ting, jeg godt kan lide ved at bo på landet. Eller i den lille by, jeg bor i. Klokken er 10 om aftenen. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan høre det. En fantastisk stillhed. Jeg vil bare lige dele den her med jer. Så tilbage til videoen. Så tilbage til videoen, som jeg siger. Så er der dømt mad og hygge, og så skal jeg ind og klippe, når videoen her er færdig. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Yeah! Og tusind tak for en 8. dag. Det vil sige, at vi har streamet, eller vi har lavet det her fra lørdag til lørdag. Yeah! Det er helt sindssygt.